dag skal vi lave en hare som den. Jeg vil gerne lave det ud af det her papir. Først så er det, man skal folde. Klipper man. Man klipper nogle ører, så folder man det. Hvis den ikke er helt lang, så fold den bare. Så kan du klippe en lille smule mere. Man klipper et hul. Så vender man det om. Sådan laver man en hare.